Spiser du bast? Hvad laver du? Hvad? Snakker du? Hvad siger du? Du er pruttet. Du er pruttet igen. Du er pruttet igen. Hvad siger du? Må du godt lægge og prutte så meget? Er du det lille pruttegang? Er du det lille pruttegang? Hvad? Frøken pruttegang. Se, kan du man se dig? Skal du ud og sove nu? Hvad? En mor får hold i ryggen? Det kunne være dejligt. Du laver ikke pølser, vel? Ingen pølser på sofaen.